Det var han ligeglad med. Det skal han bare på. Gigant. Drukninger. Gigant. Jeg fik nøje, jeg fik De Norge. kigger vist på Elon. Sprinter der, Elon? Jeg vil stå Stånder begge to i det her stund. Jeg skal nok tage den, jeg skal nok tage hans pet. Nej, jeg ved det. Det samme den her vinger. Fuck. Synge der giver dig ren. Jeg synker dig ikke. Et heal her. Ja, fuld fear her. Er redden herovre der? Redden herovre der? Jeg er også redden. Rigtig hårdt endda. Det kan godt være, han ikke når at bobble den der. Han boblede. Og vi skal passe på Elon. Swap. Nej, ligge. Jeg er swappet. Nej, jeg swappede ikke. Stunner dem begge to her. Kapper. Nej, jeg kan ikke kappe Elon. Du kan 4 fuld der. 4 fuld. Ja, det kan jeg ikke. Ikke nu. Kigger. Har du swap, eller det er snart den... Ja, jeg har swap. Fuld fear her. Ja, du skal nok swap. Og også. Så bare ikke. Stopper. Ja, bare gør det. Kapper mod det. Kappet healeren. Det breaker et eller andet. Kan stå... Nå, jeg kan ikke... Jeg er god her. Stunnet alt. Jeg hader from grip. Han din ud. Han æder ham. Nå, det er en close man. Ah.